Salamu alaikum. Hej og velkommen. Vi læser videre sammen fra Israels kapitel, og vi er kommet til vers 28. Og vers lyder sådan her, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, i Allah, den nåde og barmhjertiges navn. Innal mubadhirina kanu ikhwan ash-shayatini, wa kana ash-shaytanu li rabbihi kafura. De øsle er satanernes brødre, og satan var utaknemmelig mod sin herre. Wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika, tarjuha, faqul lahum qawlan maysura. Og hvis du vender dig bort fra dem for at stræbe efter din herres barmhjertighed, på hvilken du håber, så tal til dem et lettelsens ord. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. Og hold ikke din hånd længe til din hals, og stræk den heller ikke ud i dens fulde længde, så du må sidde dadeligt og blottet for alle midler. Inna rabbaka yabsutu ar-rizqa liman yasha' wa yaqdir. Innahu kana bi'ibadihi khabiran basira. Sandelig, din herre udvider sit underhold til hvem han vil, og begrænser det for hvem han vil, til han kender og ser sine tjenere. وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ نَحْنُ نَرْزُقُهُمْ وَإِيَّاكُمْ إِنَّ قَتْلَهُمْ كَانَ حِطًّا كَبِيرًا. Og dræb ikke jeres børn af frygt for fattigdom. Vi forsørger dem og jer. Sandelig, drabet på dem er en stor synd. وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا. Og gå ikke nær til ægteskabsbrud, ti, det er noget skændigt og en ond vej. وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ وَمَنْ قُتِلَ مَظْلُومًا فَقَدْ جَعَلْنَا لِوَلِيِّهِ سُلْطَانًا وَلَا يُشْرِفُ فِي الْقِتَالِ ولا يسرف في القتال انه كان منصورا. Og dræb ikke det liv, som Allah har forbudt at tage, undtagen det sker i overensstemmelse med lov og ret. Og når en dræbes med urette, har vi visselig givet hans arving fuldmagt til at kræve gengældelse, men han skal ikke overskride de foreskrevne grænser i drab, for han er hjulpet af øvrigheden inden for disse grænser. Det var det.